planen, at jeg skal lave sådan nogle små runde tasker. Ja, små punge af det. Men det er ikke sådan her, den skal se ud. Ja. Så jeg har gjort klar til at lave to. Der er en her, så den skal bare syes sammen. Og en her. Thank you.
under, hvad størrelse jeg laver, og jeg har egentlig ikke nogen centimeter på den, men jeg bruger den her skål som mønster til at være rundt. Det synes jeg er en meget god størrelse. Jeg har også prøvet at lave det i denne her størrelse, der skal så bare lige lægges en halv centimeter sømrum til, fordi jeg spiller et æderkodyme noget magtværk at sidde med. Man har faktisk tænkt mig at sy et par stykker af dem her også.